Men først så skal vi til historien om, at antallet af sager om en bestemt form for bedrageri vokser her i hovedstadsområdet. Ukendte telefonsælgere udgiver sig for at være fra Microsoft og lokker pengene ud af intetanende PC-brugere. Og selvom der er blevet advaret imod de her svindelnumre, så bliver folk stadig snydt. Her i PC Service Center på Østerbro kender man alt til svindelnummeret. Indehaveren taler hver eneste dag med kunder, der har haft de falske Microsoft-medarbejdere i røret. Vi oplever cirka 1 til 2 gange om dagen, at vi får kunder forbi, der har været kontaktet af de her Microsoft-svindlere. Resultatet ender på bordet her. Ejeren af computeren her har betalt $400 for komplet ubrugelig software. Den her hun har betalt for den helt store tur. Den har fået installeret rigtig mange programmer, rigtig mange fjernstyringsprogrammer, rigtig mange skræmmeprogrammer, der fortæller hende, hvor mange fejl der er på computeren, som der sådan set ikke er. Vi har i dag talt med adskillige personer, der er blevet forsøgt narret. Ingen af dem har anmeldt det til politiet, der derfor kun registrerer et fåtal af hændelserne. Vi har i hvert fald registreret ca. 40 henvendelser siden starten af juli måned. De falske engelsktalende Microsoft-medarbejdere oplyser computernes licensnumre, og det er med til at overbevise dem, de forsøger at snyde. Svindelnummeret går ud på, at enten computeren har en fejl, eller computeren er inficeret med en virus, får kunden fortalt. Og de bliver så guidet ind i forskellige hjemmesider, de skal ind på, for at downloade nogle forskellige programmer. Både til at fjerne den her virus, eller til at rette fejlene. Og den ydelse skal de så betale for. Faktisk skal PC-brugerne se deres computer blive hacket for øjnene af dem. De downloadede programmer gør, at svindlerne kan følge med i alt, man indtaster og foretager sig på nettet. Politiet ved, at svindlerne ringer fra Indien, men ellers er de på bar bund. Det er meget svært at efterforske, da dem, der gør det, de sidder ude i Indien. Microsoft oplyser, at de aldrig ringer til deres kunder for at udbedre fejl og virus. Det bedste er egentlig bare at lægge røret på og tage computeren af nettet, og så håbe på, at de ikke ringer til dig igen. En bevæbnet